er vi tilbage i Hove. Det er blevet sådan en onsdags tradition. Jeg har selvfølgelig taget parasol med, eftersom det skulle blive 30-32 grader i dag. Og god aktivitet ude foran her. Lad os se, om det bliver flere fisk i dag end sidste gang. Det var ekstremt svært. Selvom jeg skiftede plads 2 gange, kunne jeg simpelthen ikke få dem til at fiske på mine vilkår. Så i dag kan jeg mærke, der er en stor beluga, der har hoppet, og der er en pænt stor hvidning, der har hoppet lige der, hvor jeg har smidt den ene af min avn med laks om morgenstunden. Fisker altid med fresh bait, når jeg kommer ud, fordi jeg synes, der er større succes med det for morgenstunden. Og hen ad dagen, så bliver de alligevel lidt sløve, og så tager de af bollisen alligevel. Så lad os se, hvad der sker. Den er lige meget på. Den tog laksen, du. Kom så. Jeg har selvfølgelig glemt min gummistøvler i dag. Så, vi kører bare sådan her. Det jeg fisker med bolles monsterkrab 15 mm synes jeg herude er fint. Fiskene er ikke så store. Der er allerede aktivitet på den, det var jeg lige smidt den ud med det her på. Nå, jeg kører det her monsterkrab 15. Jeg synes fisken er det fisken jeg kan gabe over herude. Når jeg så fisker med 1 eller 2 bolles på, så kaster det. Ellers så kører jeg bare en af de her. En 12 mm popper, hvor det får det hede lidt for det her grusbund. Stik en bund, som ja, der er også god farve. Og så døber jeg selvfølgelig det monster crab, som de har lavet til. Bare for at få det spejset lidt mere op, selvom de her de stinker ekstremt, når man åbner sådan en pose. Så, nå, jeg lige prøve at tage det ekstra. Og så lægger jeg sådan nogle små nogle her, bare lidt forfoder. Lidt ekstra. Nogle gange sprøjter olie. Der var sgu igen, som man ser. Den er lidt tungere, den her, kan man godt se.
Det var lige før han gik ind i den. Lidt større diamanter. En pæn størrelse diamant. Jeg tænker på, at vi er på Sjælland. Ordentligt tyk over ryggen, du. Han gider i hvert fald ikke ind nu. Igen taget på laks. Han ville smidt ud før. Skal vi se om han gider ind. Det er nærmest ikke måske nu. Det er jo, at der det skal bide på min anden stang her. Så det bliver jo bare en federe og federe tur. Det er nok en ny PR i diamant for mig, det her. Nå. Den er sindssygt nok, den her. Den er simpelthen så bred.